klam. Koster vortesvin. Vortesvin mod hyæne. Vortesvin mod hyæne. Jeg er vortesvin. Ej, de er store. They're big. Ej, they're eating it. Ja, den slår de ihjel. Ej, det er ikke sjovt det der. Jo, det er det. They're killing it. Det er sgu lidt voldsomt, det her. Det fik vi skulle lige til frokosten også. Optager du, Jacob? Koster warthog. Nej, den er tabt nu. Nej, det er synd. Det er livets gang. Sådan er det. Og de hører det knaser. De hører det knaser, når de bider i. Lige om lidt, så er den død. De har mega stærke kæber, en hyæne. Har billeder, Louise? Du skal tage billeder, Louise. Den har følelser, den der. Ja. Hvor fedt vi så det her, mand. Og så de der klamme hyæner. Prøv at høre, hvordan det knaser. Ej, dræb den nu bare. Jeg synes, det er... Jeg synes, det er synd at se på. Nej, det er da ikke. Det er spændende. Kæft, hvor er det spændende, mand. Ja. Nu får den rejse. Det ser vi fandme i vildt live, det der. Ej, se, hvor den står der. Så tager den ben og bider af. Kan du ikke lige at se Break the bones. Legs. Knæk. Så, nu knækkede nakken på den lige om lidt. The hyena, is that a female or is it a... I think the male and female somewhere. Ja. Jeg kan lige så godt sige, hvis jeg havde haft en rifle, så havde jeg skudt de to sataner. Now it's dead. Finish. Ja. Det var da godt for dem. Almost finish. Nej, det er ikke. Jo, ja. Nej, det er det. Det sker hver eneste dag hele tiden. Jamen, jeg kan ikke lide det. Jeg kan heller ikke lide at se på. Jeg synes det. Og så også den piver, den har jo følelser. Følelser, jeg har ikke mere, de kan sgu da mærke det. Og så lige en hyæne, ikke? Den har verdens stærkeste kæber. Jeg hader Prøv at se den der om bagved, den står lige en klovn. Men den står bare nu, lader den anden gøre arbejde. So they try to kill, but the easy way is lions killing. They coming on the trunk and then holding the air. Yeah. So that's why this one they want to catch it, but they fail to go under the net. Yeah. So the other one is just waiting for the other ones to do the job. They're very tired. The hyena is tired? Yeah, that one they're tired. Okay. At least he's going out with the You big see, they one. still walk alive. They're walking. Yeah. But why is it? Oh. But why is it not helping the other one? They can help. It's too tired. They're very tired. They're chasing far distance. Ja. Den har hvad hedder det? Jagtet den. Det gider jeg sgu ikke se. Hvis jeg havde haft en rifle, så havde jeg skudt de to. Nej, du havde det. Jo, det havde jeg. What dog is gone, guys? Se, den er stadig i live, den kæmper. Og den lignede kran. Just remember that this warthog is Filmede du det so også, Adam? much Ja, jeg er helt adrenaline klar. that he Ja, doesn't ja. feel anything. Ej, jeg synes det er vemmeligt, men altså ingen af det. Just a bit stressed. Nej, prøv at se, den snakkede. Den står og bider hul i. See, they're eating their ears. Ja. Ej, hvor er det synd, den kæmper. Hva, Simon? Du har sagt, det ikke er synd. Ja, men det er synd nu, når den er helt flået. Nej, det er ikke synd. Det er ikke synd. Så vil jeg kigge på det. Chief synes ikke, det er rart der. Jeg skal bare hjem og klappe de vortesvin nede på vores. Jeg hjem og give dem mad. Ja. Den lugter også af prøv at høre, den knaser kan klovnen. simpelthen ikke komme Where til. the hyenas bite. Hvorfor bider den ikke bare i halsen, i stedet for det lort der? Yeah. Now the hyena they're having a strong jaw. That's why. Yeah. Into his spinal cord. Because Ja. Yeah. They're very strong warthog is jaw. very strong, so he's trying to bite off the spinal cord. Og det bite. Hvordan kan den stadig være i live? Det forstår jeg simpelthen heller ikke. Yeah, Go for the throat. see the head of the
of the Yeah, hot up dog here. is It little takes difficult. it Yeah. Nej, den lever stadigvæk. Ja, den er står på kun bagbenene levende. stadigvæk. It's still standing? Ja. Yeah. It's amazing. It's amazing. Og take it in the... Se den You anden, den guys står bare see derhen og how venter. much fight a That's not warthog fair, has so in him. Den lever stadig. That warthog is on its way out now. It's seeing white, seeing black. Bider den i øjnene nu. Seeing black. Nu kan den ikke mere. He's going for the spinal And cord. then it's not bleeding that much that way. Yeah, as well. He's got it with his teeth. Ej, hvor er det synd. Now this warthog is already dead. Lay down, Just those grab it by the throat. Ja, det er jo så også svært, fordi Ej, den, den knæver bare ørerne af. den piner den. Så Ej, nu det kan er den da ikke mere. sejt. Det er da totalt sejt. Det er da så flot. Eller, Yeah, then make the, Fascinerende I at se, think ikke the first one that we saw was Jason. Jason and died, and the second one came in to make the kill to Ej, det er også, den siger på sådan en sød måde. ja. Nå. Det er da lidt voldsomt, det der, synes jeg. Hvis jeg havde haft en rifle, så havde jeg skudt de to sataner. Jeg kan ikke lide de der hyæner. Jeg synes også, fordi når man ser det på tv, så er det fascinerende, men i virkeligheden ikke. Mm. Sådan noget helt andet. Ja. Og så lige 5 meter fra os, ikke også? Nej, den går... Og bliver det helt hjernen ud på den. Ja, nu kan den ikke mere. Kan du ikke bare give op? Tag nu struben, den ligger jo klar. Ja. Det er den ligeglad med nu. Fordi nu kan den ikke løbe. Den er bare i gang med at spise. Nede. What about the grips? Are they coming now? No, they can come. They can come soon. Yeah. Is there many warthogs in this area? Ah, there's a lot. A lot, yeah. Jo, vi holdt da ellers med warthoggen. You see, Yeah, the warthog then- is the same like what you call the Water wild seal. dog. The wild dog? Yeah, it's the same because the warthog is Så, still nu lader de den bare ligge og pine. not yeah, that warthog they're never walking away anymore. going to die. No. No. So it's tired, the hyena, so it's Yeah. just waiting. Yeah, Yeah. very tired. Yeah. But they can busy eating. Oh. Drive. Nej. Oh, just Bare tig stille. Ah, okay. they know they never survive anymore. Yeah. Skal jeg stoppe videoen? So guys, Yeah. this is